Jamen, vi har besøg af sommershow her i Fredericia. Og det er et initiativ, man kan sige, jeg tror, det er snart kørt i 20 år blandt sportsforeninger her i Fredericia, hvor de unge mennesker kunne komme ud og prøve forskellige ting. Og vi synes så, at der kan jo godt være nogen, der ikke lige er til sport. Og så synes vi, at de skulle have et alternativ mulighed, og derfor har vi taget det her initiativ, hvor de kunne komme ud og prøve at lave en grill. Jamen, vi skulle lave en grill. Og er det sjovt? Ja. Har du prøvet det før? Nej. Hvad er det fede ved det? Det er nok, at man får nye venner. Jeg er selv i foreningslivet og har været med i det der. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at prøve lidt alternativ, fordi der kommer jo nogen, der siger, at vi er ikke rigtig til sport, og der er ikke rigtig andre muligheder, så derfor har vi taget det ind her. Slutningen af det, så skal vi lave en pølse. Har du prøvet at lave en pølse før? Nej. Hvad er det fede ved at gå og svejse og banke og sådan noget? Det er nok at svejse. De går til med krum hals, og det er jo godt at se, at der er mange af dem, der kunne der godt være en smed født i. Hvis de går hjem og har haft en sjov dag, så er det jo selvfølgelig, det er jo primært, er det. At der så er måske nogen af dem, der får overvejelse over, at en erhvervsuddannelse måske også kunne være en vej frem. Og så kan de jo altid læse til maskinmester og ingeniør videre hen. Jeg er ved at få de her stumper ud. Jeg har fået nogen ud her. Og når grillen er færdig, hvad skal den så i brug? Vi skal lave pølser. Jamen, de bruger en dag her, og de skal jo prøve at lære både at svejse lidt og betjene maskiner og det hele, og spise madpakken. Så der går en dag med det. Indtil videre er der i hvert fald stor aktivitet, og det er meget interesserede, motiverede børn, vi har. Og så hvis der er flere, der vælger at blive smidt, så er vi jo rigtig glade, fordi der er rigtig mange lærepladser, der ikke er besat. De slutter af med at prøve den af sammen med forældrene, inden de tager hjem. Og så har de jo en strandgrill, så de kan tage den med ud. Og det er jo også sådan rent miljømæssigt, man har en grill, man kan genbruge, i stedet for at man skal bruge engangsgrill.